og jeg har fået nogle spørgsmål, og dem stemmer så en, som der skal læse op. Hvor kommer det første? Har du nogensinde haft en kjole på? Ja. 2 gange, og det var ret pinligt. Hvad er din yndlingssang? Hop ind. Hvad er den pinligste ting, du nogensinde har gjort? Det er nok gået nøgen ud og så skraldespanden ud. Hvad for en Oreo kan du bedst lide? De almindelige. Hvad er din livret? Lasagne. Hvad er din yndlingsfilm? Jurassic Park 3. Hvad er dit yndlingsfag? Det er billedkunst. Har du dyr? Ja, jeg har en hund. Hvad kan du godt lide at lave i en fritid? Det ved jeg ikke. Hvad er din yndlingsdrik? Det er Mountain Dew. Den grønne. Har du Netflix eller Viaplay? Ja, jeg har begge dele. Hvad er det dyr, du mindst kan lide? Det er nok det er hunden. Du mindst? Nå! Det er skorpioner. Nej, det er slanger. Hvad er det for nogle bøger, du godt kan lide? Jeg hader at læse. Kender du Lynne McQueen? Ja. Hvad er din yndlingssport? Yndlingssport. Det er svært. Og min yndlingssport, det er at hoppe trampolin. Okay, det var de 15 spørgsmål. Ja. Og måske kommer der en anden video med det. Måske lidt flere. Men jeg kan prøve at vise min hund. Jeg kan lige prøve at vise min hund. Jeg tror, den er udenfor. Ja. Det her, det er min lille hund. Kom, Nera. Og den hedder Nera. Hey. Nera, kom her. Og det vil han prøve at se, om han kunne finde en rolle for jer. Så det er min lille hund. Hun der hedder Nia. Hun er rigtig blød. Ja. Hej.